Goddag. Jeg kommer fra Salgspiloterne, og jeg hedder Tony Evald Clausen. Og den her videoblog, den handler om forskellen på salg og service. Og det er et spørgsmål, jeg tit får. Oftere, end man tror. Jamen, vi er jo ikke, det er jo ikke salg, vi skal lave. Vi skal jo lave service. Og vi er jo ikke sælgere. Jeg er servicemedarbejder, eller jeg yder en eller anden form for service. Men faktum er, at der for mig, den der altså er køberen, eller den der skal serviceres, ikke er nogen forskel. Jeg vil gerne give to eksempler på rigtig god service. Det første eksempel, det er Telenor. Den router, jeg har i mit hjem, den er fra 2007, og den brænder sammen, og det kan man jo ikke beklage den. Så jeg ringer til den på en ganske almindelig lørdag, men det er kun erhvervskunder, de tager om lørdagen. Så jeg siger, jeg troede egentlig, det var en erhvervskunde, siger jeg til hende i telefonen, som hed Karina. Og Karina, hun siger, jamen det er du ikke, du er privatkunde. Nå, jamen det er der ikke noget at gøre ved, så må jeg vente til mandag. Men Karina, hun siger, jamen hvad er problemet, Tony? Jamen problemet er, at den er varm, og den duer ikke længere. Så siger hun, jeg kan se, at din router er fra 2007. Ved du hvad, vi sender en ny til dig. Og det skal du selvfølgelig ikke give noget for, fordi du har været loyal kunde hos Telenor helt tilbage til, det hedder Cyber City. Så vi sender en ny, den har du senest tirsdag. Måske bliver det onsdag, men altså tirsdag senest onsdag har du den. Og det er uden beregning, og den gamle smider du bare ud, den skal vi ikke have tilbage. Se, det var jo i sig selv fantastisk service. Men der sker også noget andet. Der sker faktisk det, at den dag, at routeren så bliver leveret, det er så i øvrigt onsdag, der ringer de fra Telenor og siger, ved du hvad, vi kan se, at de har været på din adresse for at aflevere din nye router, Tony, men de har ikke kunne aflevere den. Har du mulighed for at komme tilbage senere i dag og hente den? Eller få den afleveret? Og det har jeg, og jeg kører hjem, og jeg får den udleveret, og de kommer og afleverer den på Danmark, og alting er godt. Og da jeg så har fået den, så bliver jeg ringet op af Telenor igen. Den her gang skal de høre, har du fået din router? Ja. Har du sat den op? Nej, ikke endnu. Ved du hvad, jeg vil gerne hjælpe dig med at sætte den op, hvis du har nogle problemer. Så siger, det kan jeg nok godt finde ud af. Må jeg ringe til dig lidt senere og høre, om den virker? Ja, det må du gerne. Jeg sætter min router op, det er forholdsvis enkelt. Jeg sætter den op, den virker, alting er godt. De ringer fra Telenor klokken 5:30 en onsdag eftermiddag og spørger mig, er du tilfreds med din router? Fungerer den? Så du, det er jo service, men det er også salg. Fordi Telenor har lige solgt mig Telenor igen. Telenor har lige bekræftet mig i, at det her, det er det teleselskab eller bredbåndsudbyder, jeg skal lægge mine penge hos hver eneste måned. Jeg føler mig i den grad både betjent og besørget og godt betjent. Så godt betjent, at jeg står og fortæller dig om det nu. Så godt betjent, at næste gang nogen siger, hvem skal jeg egentlig bruge som bredbåndsudbyder, så kan jeg fortælle dem en god historie. Det er jo salg. Det er jo salg, fordi jeg har fået en god service. Og det er forskellen på salg og service, den er nemlig ens. Det kan godt opleves anderledes for dig, men vi som kunder, os der lægger penge i en virksomhed, om det er en butik, eller det er et forsikringsselskab, eller det er et teleudbyder, vi oplever jo, at vi bliver betjent. Så service er en måde at bekræfte kunden på, at kunden skal blive ved med at lægge penge hos dig. Det kan godt være, at du ikke har lyst til at kalde dig selv sælger, fordi du er servicemedarbejder, men det er det, du gør. Når du yder en service, så sælger du virksomheden til kunden igen. Forskellen på salg og service er ens. I salg, der skal kunden have oplevelsen, de får mere eller det samme, som de giver. Og i service skal vi have oplevelsen af, at vi får mere eller det, vi har fortjent i forhold til, at vi er kunde eller har tænkt os at være kunde. Skal vi have et par dårlige eksempler? Jeg vil gerne give et dårligt eksempel. En kvinde, der har en pool, der har noget grums i, går ned til en materialist af en eller anden art, uden at nævne nogen navn, vi skal ikke hænge nogen ud, og siger, at jeg skal bruge det her til poolen. Hun bliver i øvrigt godt serviceret i starten, indtil at ekspedienten i butikken siger, hvor har du købt det her pool-sæt af forskellige kemikalier? Hvor har du købt det henne? Jamen, det har jeg købt et andet sted end hos dig. Så kan du ikke købe noget. Enten så skal du købe det hele hos mig, eller så kan jeg ikke rådgive dig. Det er dårlig service. Hun var begyndt at rådgive hende, indtil det går op for hende, at hun ikke kan sælge hende et helt sæt, men kun en del af et pool-sæt. Hun går så til en anden butik, der har noget med pools at gøre. De hjælper hende, og de sælger hende det ene produkt, hun skal bruge, uden på noget tidspunkt at spørge ad, om hvor hun har købt hendes produkter hen. Se, det er dårlig service. Det er så dårlig service, at sandsynligheden for, at den kvinde her, hun nogensinde går ned i den pågældende butiks kæde og køber noget, den er meget, meget lille. I service skal du have en oplevelse af, at du får mere, end du havde forventet, eller det samme, som du havde forventet. I salg skal du have oplevelsen af, at du får mere, end du har betalt, eller det samme, som du har betalt. Der er ingen forskel på salg og service. Det er et spørgsmål om at møde kunden, hvor kunden er, og hjælpe kunden så meget som overhovedet muligt.
Det var mange ord, men jeg vil helt vildt gerne cementere i dig, at der er ingen forskel på salg og service. Har du det skidt med at være sælger, så kald dig gerne servicemedarbejder, eller jeg servicerer mine kunder. Det er fint. Vi skal hjælpe kunderne så meget som overhovedet muligt. Det bekræfter dem i, at de er hos den rigtige leverandør, uanset om det er en butik, eller det er et forsikringsselskab eller teleudbyder. Jeg håber, at du kan bruge det her som inspiration ude i salgets virkelighed.